Det tror jeg. Han må bare på vej væk. Nå. Er du ham med? Ja. Vi får en større. Glædelig jul, Sarah. Jeg har en julemand. Det er kontroligt. Og er der julepige med også? Ja. Ja. Så det er en god godt i dag. Ja. Og jeg er din drillenæst. Julemand. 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 Julemand.